Nå, dibidut. Det er præcis de skraldespande, jeg har på mit sommerhus. Jeg hader de der. Ej. Hvorfor er du for grøn? Alle er for sort, du er for grøn. Det er nogen, der går efter mig, du. Jeg er spændt. Jeg er mega spændt. Jeg tror, jeg har øvet mit pitch 500-700 gange. Hej. Jeg er velkommen. Tak. Mit navn er Aske. Jeg kommer fra Aarhus. Jeg søger 200.000 kroner for 30% af min virksomhed. EasyClose er den skraldespandslås, jeg står med i hånden her, og så også ligger på bordet ved siden af jer. I efteråret 2023 udrullede Aarhus Kommune 190.000 af de her skraldespande med dobbelt fliplåg, som I ser her. Henover efteråret og vinteren oplevede jeg gentagne gange en skraldespand, hvor låget var blæst op, skrald var blæst ud, eller det regnede i spanden. Jeg har jo bandet og svoglet, når jeg har løbet rundt i naboens have og hentet mit eget skrald, jeg har puttet ned, for så at hente det igen og putte det tilbage i den her skraldespand her. Så jeg tænkte, at jeg ville gøre noget ved det. Og hen over vinteren udviklede jeg min EasyClose-lås, som jeg producerede på min 3D-printer derhjemme. Man sætter ned over låget her, drejer hjulet, og låget er låst fast. Efter vi havde testet den af en 3-4 måneder derhjemme, lavede jeg en lille produktion på 30 styks og en kort præsentationsvideo, som jeg lagde på Facebook. De 30 lås, de blev revet væk, og hen over den næste uge solgte jeg over 200 lås. Jeg fik bestillinger fra Aabenraa, Haderslev, Herning, Odder, Skanderborg og en del andre steder. Så jeg fandt ud af, at den her skraldespand findes i rigtig mange byer og rigtig mange kommuner i Danmark. Og det er her, I løber kommer ind i billedet, for jeg har brug for en investering for at få produceret min lås, men jeg har i høj grad brug for hjælp til salg, der ikke ved ret meget salg. Tak for jeres tid. Hej Aske, jeg hedder Rasmus. Må jeg ikke lige prøve den? Meget gerne. Man kan ikke investere i et produkt, man ikke har testet. Du har futtet meget skrald i den her skrald. Jamen, jeg har samlet sammen et par måneder derhjemme. Aske, velkommen i Løvens Hule. Jeg hedder Louise. Tak. Jeg har jo selv investeret i en 3D-printfarm. Ja. Altså, jeg har jo set, det er godt lavet det her. Ja, tak. Hvor stort et problem er det? Altså, jeg har aldrig oplevet, at mine låge er på de der skraldespande. Nej. Så det er nyt for mig, det her. Du har heller ikke den skraldespand, fordi du bor i Gentofte. Ja. Jeg kan sige, at jeg bor i Risskov, jeg bor i Aarhus Kommune. Ja. Jeg har den, og det er et problem. Er det det? Ja. De flyver op. Vi har aldrig været lykkeligere i Aarhus Kommune, efter vi har fået de skraldespande. Så fede at sortere i. Det er derfor, det hedder Smilets by. Ja. Det kan tænde folk helt af sådan noget. Ja, det er ret vildt. Det er jo sådan noget first world problem. Jeg har selvfølgelig også haft nogen, som har haft alle mulige dyr og sådan noget i deres spand. Særlig madspand, den er helt slem. Det sker i mit sommerhus en gang imellem. Jeg har også de der i mit sommerhus. Ja. Og min far er typen, der har mursten liggende på. Ja. Eller en anden engelås eller sådan et eller andet, han selv har fundet på. Ja. Han er også en fikser. Jeg har også set folk, der havde en, han sendte mig et billede, han har bare taget sådan en pind tværs igennem hele vejen ned, og det virkede jo meget, men det var ikke sådan... Så er det svært, når man skal åbne den midterste, ikke? Ja, det er jo det ikke også. Altså, og min oplevelse er, at skraldespand er jo et meget usexet produkt på alle mulige måder. Så skal man jo så også huske, når det er onsdag, og renovationsarbejderne kommer og tømmer, at den er ligesom fjernet, for ellers så gør den jo deres arbejde mere langsomt. Rigtig mange kommuner, der kan man tilmelde sig en sms- eller mailordning, så man ved præcis, hvornår man får tømt. Og de 3-4 måneder, hvor vi testede af, jeg glemte det ikke en eneste gang selv. Den har også en begrænsning, den her forretning, ikke? Fordi det er jo Danmark, og så er det kun dem, der mister dem, eller smider dem væk, eller de går i stykker. Den her lås, den kommer til at holde 20 år. Så der er ikke gensalg? Der er ikke noget gensalg i den. Okay. Men det er også hele pointen. Jeg vil gerne løse det her problem. Ja. Og så det med, at jeg skulle sælge igen, så det klinger lidt hult, hedder det. Ikke for en investor? Hvad siger du? Nej, det er rigtigt. Men er også godt langt, hvis man sælger til et dansk marked. Folk vil gerne have noget, der bare virker. Og det har jo været så stort, at der er en kommune, der har kontaktet mig. Det var Viborg Kommune. Hvis det sige, jeg har den sgu da derhjemme. Ja, det er din kommune, Anne. Ja. Det er Viborg Kommune. Ja. Jeg har lavet en grund til dig, fordi at det er lidt Viborg over det. Jeg vidste bare, det var en speciel fejl. Ja, sådan skal det være. Ja. Kommunen, de fortalte mig om det. Viborg Kommune. Ja, Viborg Kommune. Er det vigtigt for Viborg brandet? Ja, lige præcis. Ja, der er ikke nogen, der gider lave et ølspil med, hver gang hun siger Viborg. Jamen, det finder ikke nogen, der gider at bo i Viborg, så vi er nødt til at få nogle flere borgere i Viborg. Grund af de der lorte skraldespande, de har deroppe. Kommunen bad mig også om at finde ud af, hvordan jeg ville håndtere det, hvis nu de lagde en ordre på for eksempel 30.000 styks. Så jeg har haft kontakt med flere forskellige plaststøbefabrikker her i Danmark, og har en konkret produktionsplan klar med en af fabrikkerne. Hvad var det, den kostede, den her? 149 kroner for et sæt med 3. Lige nu koster den mig 12 kroner at producere på min 3D-printer. Ja, så du tjener... Hvad tjener du per styk? 55%. Og så, hvis jeg må gå videre, er det okay? Ja. Så har jeg jo haft kontakt med de her plaststøbefabrikker her.
De kan så producere den for 6,40 kroner. Så de her tal her, de er baseret på, at du sælger direkte til private? Det er også derfor, jeg søger hjælp til salg, for jeg har jo bare lagt en video op, der er blevet delt, og så i videoen siger jeg mit navn og mit telefonnummer, og så har folk jo skrevet en sms til mig. Det er ikke det mest optimale salgsmæssigt. Men du skal ikke sige bare til det, fordi det bedste salg er nu engang autenticiteten, og den skinner igennem. Men jeg ved ikke, hvad jeg gør herfra. Og jeg vil gerne have en sparringspartner. Hvad gør man herfra? Jeg ved det jo virkelig ikke. Du får lige et crash course her. Det er i orden. Du skal lave en webshop. Du virker som typen, der sagtens kan lære den slags. Ordne alt. Præcis. Du virker som en fikser. Bagefter så skal du lave en Instagram-profil og en Facebook-profil, og så skal du begynde at lave videoer med dig selv, der forklarer det her produkt. Og så skal du spille lidt på humor, og så tror jeg, at algoritmen nok skal samle dig op, fordi du brænder for det her. Og så gør du det, som du gør godt allerede nu, og det er simpelthen at køre land og rige rundt og snakke med de rigtige ude på kommunerne, og få lavet noget relationsarbejde. Ja, det var mit crash course til dig. Tak for det. Du har ikke sagt, om du er ude. Nå, jeg har ikke sagt, om jeg er ude. Jamen, det kan jeg lige vente med. Det kan være, der er nogen, der kommer og kan se det her blive til en milliard-case, så vil jeg da gerne være med. Aske, jeg er i tvivl om, det er en investor case, fordi at det er jo ikke sikkert, at de her skraldespandsproducenter bliver ved med at lave det på denne her måde. Så jeg er ude. Det er jo. Tak. Altså, jeg tror faktisk, at det her det kan blive en rigtig fin forretning for dig. Men jeg ser det ikke som en investor case. Okay. Som investor, der er ude. Det er jo. Tak skal du have, Anne. Tak. Perspektivet, som det er ridset op lige nu, er for småt for mig. Ja. Af den grund er jeg ude. Ja, tak. Det er godt set. Tak. Vi er jo helt sikkert mange i Aarhus i hvert fald, der irriterer os over det der. Jeg er i tvivl om, hvor længe du kan blive ved. Så jeg er faktisk ikke uenig i det, mange af de andre siger, at det er ikke nødvendigvis lykken for dig at have en investor med. Det her, det kan du sagtens gøre selv. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Som investor, der er jeg ude. Det er ordentligt. Tak, morgen. Tak. Jeg synes, at du kan dit kram. Og du tror også, du underspiller lidt, fordi du kan nok mere, end du giver dig udtryk for. Og jeg kan se, at som investor, så kan vi også få de penge hjem. Altså, så jeg skal nok få de penge hjem igen. Okay. Så jeg vil gerne give dig et bud. Ja. Jeg vil gerne komme med de 200.000 for 30%. Tak. Mange tak. Hold op. Jeg synes næsten, at det er synd at tage 30% fra dig. For den her gode idé. Det må du ikke synes. Jamen, det synes jeg sgu lidt. Fordi at hvis det var mig, der var din investor, så ville jeg ikke lave særlig meget arbejde. Du vil komme til at bære det tunge læs, og du har måske også allerede gjort det meste af arbejdet. Okay. Så jeg er ude. Held og lykke. Tak, Rasmus. Tak. Det betyder, at du har fået et bud. Ja. Men jeg ved ikke, om du har brug for at lige summe over det. Jeg kom jo uden noget, og jeg går med en investering, så det er sindssygt. Sådan! Ja, det tror jeg sgu godt, det der, man. Tak. Hej. Tak for i dag. Og kæft, en behagelig fyr. Nå? Behagelig. Ja, super behagelig. Det er meget overvældende, så det er fedt. Ja. Nu kommer jeg videre, det er helt sindssygt. Det er helt sindssygt. Ja, undskyld. Ja, det er vildt.